Jeg har mit cykelhold med nede. Jeg arbejder for kvindecykling hjemme i Danmark og prøver at få en masse kvinder ud på hjul. Det er jo rigtig vigtigt, at man opdager, at det faktisk ikke er så svært at komme i gang med det der med at få lov til at få folk op ad bjerget og få den skønne oplevelse, når man står på toppen. Den glæde gør også, når man kommer hjem, at problemer nogle gange er lidt mindre, fordi det der var noget. Det er noget, det her bjerg. Det slipper ikke en 5 minutter. Nu er Madame Dutel i gang. Jeg har 20 piger heroppe. Jeg ved, Dorte heroppe. Kan vi lige køre op til? Hun har det hårdt. Har du det hårdt? Nej. Så meget overskud i dag, så det var fantastisk. Det der Evo, det virker. Et kvarter hurtigere end sidste år, og uden hjælp. Tak. Hun er så sej. Oh, men det er jo en sejr, det her. Simpelthen. Virkelig. Man sidder og tænker, at det her det må være gaven for den hårde træning hele sommeren. Fordi Gitte er kommet op, hun har altså en bestudet ankel. Men Gitte, hvad var det værste, for du er kommet op? Det er rigtigt. Jeg har simpelthen knækket en negl, slået flien af en negl her. Du kan se, det er faktisk ret alvorligt. Jeg har altså kørt 115 km i dag. Vi kom meget sent hjem. Vi har været i gang i 10 timer. Så nu ved jeg, at de har gjort sig umage og taget lidt pænt tøj på. Og så skal vi ud og have lidt druer. Det er jo frugt.